Programmet præsenteres af Oddset. I aften så skal vi begge to være med i Radio 24/7's fodboldprogram, Fodbold FM, når det bliver optaget her på CS Park. Hvem af jer to har den sprødeste radiostemme? Det har jeg, tror jeg. Jeg har været flest gange i radio måske, så jeg har prøvet det lidt. Men Jyn, du har sådan lidt sløj stemme, ikke? Til radio, tror du? Ja, til radio kan det godt være. Ja, men generelt har du flot stemme. Men radio, der tror jeg, det er mig, der tager det. Jens, aftens program kommer til at handle først om AGF, og så derefter fodbold generelt. Er I de to klogeste på fodbold her i truppen? Ja, det kan du også se på banen. Så fuldstændig enig. Fuldstændig enig. Det er godt svar. Perfekt. Og så lige til sidst, fodbold FM, det handler også om skuldertakninger, eller skulderklapper og takninger. Har I nogen, I har gjort klar til i aften? Ja, det har jeg. Men jeg synes, du vil gerne have den nu? Jamen, jeg synes faktisk, at en generelt en skulderklap til hele truppen, men også til Kim Aabøk for at tabe en masse kilo i fem. Ja, jeg brygger stadig på dem. Programmet blev præsenteret af Oddset.